Hvis børn de skal have en chance i det samfund, vi lever i i dag, så bliver de nødt til at forstå den teknologi, som vi er omgivet af. Kodning er ikke nødvendigvis en kompetence, man skal have på en arbejdsplads, men hvis vi kigger på en gennemsnitlig teenager, så bruger de et sted mellem 7 og 8 timer om dagen på teknologi. Og størstedelen af de her børn her, de forstår simpelthen ikke, hvad der sker inde i teknologien, men de er dybt afhængige af den, både til underholdning, men også til at løse skoleopgaver for sig. Og det vi gerne vil sikre, det er jo, som mennesker, så giver man enormt meget data til den her teknologi, og vi vil bare gerne have børnene, at de forstår, hvad sker der med den her data. Eller hvordan kan vi ikke bare blive forbrugere af teknologi, men også blive skabere af teknologi og være med til at forandre verden og forbedre verden gennem teknologi. Mit navn er Tommy Ottsen. Jeg er medstifter og direktør i Kubo Robotics. Det gik op for os meget tidligt, at vi havde fat i noget unikt. Lige så snart vi satte det i hænderne på børnene, og vi så deres engagement og deres motivation og deres iver efter at lære og udforske hele Kubo-konceptet, det bekræftede for os, at her var i hvert fald noget, der skabte værdi i klasselokalet. Kubo er en robot, og den har en krop og et hoved. Og kroppen og hovedet kan du klikke sammen magnetisk, og når du gør det, så tænder robotten. Så bruger man nogle brikker, der hedder tactiles, ligesom puslespilsbrikker, til at kode Kubo med. Og det gør man ved, at man lægger de her brikker i en sekvens, sætter dem sammen ligesom puslespilsbrikker, så sætter man Kubo ovenpå, den indlæser sig brik, og så udfører den så de handlinger, du har bedt den om. Kubo startede som et semesterprojekt på Syddansk Universitet, hvor Daniel og jeg, vi godt kunne tænke os at prøve at kigge på, hvordan man kan lære børn at kode. Og typisk så bruger man en skærm, og man skal have en basal forståelse af, hvordan man læser og skriver. Og så tænkte vi, hvad nu, hvis vi fjerner de to forudsætninger? Når børn får noget fysisk i hænderne, så er de meget nemmere ved at kommunikere og forstå, og deres hjerne kan meget bedre opfange de signaler, der kommer fra fysiske elementer, end hvis de sidder og tænker abstrakt, f.eks. i tekst. En af de ting, vi gør forkert, når vi lærer børn om teknologi i dag, det er, at vi ofte sætter en masse regler op, i stedet for bare at oplyse dem om, hvordan teknologien virker. For eksempel, hvad sker der med et billede, når du tager det med din telefon, og du deler det med dine venner? Hvor bliver det af, og kan man få det væk igen, og hvor hurtigt går det viralt og alle de her ting? Hvis børn de har den forståelse, så er de også bedre rustet til, når de gerne vil lave en joke på nogle af deres kammerater, og forstå konsekvensen. Hvordan er det, man mister kontrollen over det? Hvis man har den forståelse af, hvor billederne bliver af, så er jeg sikker på, at rigtig mange børn og unge, de naturligt vil være meget mere betænksomme, når de tog billeder og delte dem. Der er flere ting, der spiller ind på, hvorfor er det lykkedes for os og ikke andre. En af tingene, det var det studie, som vi læste, altså den skoling, vi har med os, hvor man kombinerer det her med læringsteori og teori om spil og leg, med det at udvikle og teste hardware- og software-prototyper på slutbrugere. Og når man gør det, så sker der noget helt unikt, fordi du hele tiden bevæger dig hen mod at løse et reelt problem ude i skolerne, som vi gjorde. Vi giver børn en teknologiforståelse, og vi gør det meget tidligt. Den måde, man ofte underviser med teknologi i dag, så arbejder man med teknologi, som er kompleks. Det vil sige, at man kan først undervise i 8., 9., 10. klasse, men der er bare en stor gruppe elever, som aldrig kommer til at interessere sig for teknologi, hvis først de møder den der teknologiforståelse i 9. klasse. Så vi vil gerne have det ned faktisk, før de begynder i skole, fra børnehave og så fra indskoling. Så det bliver sådan en helt naturlig del af en skolegang, at man også lærer at forstå teknologi, som fylder så meget. En anden udfordring, det er, at rigtig mange lærere, en tredjedel af lærerne er blevet uddannet før internettet blev opfundet, halvdelen før iPad'en. Så i deres skolegang til at blive lærer, har de naturligt ikke haft teknologien med. Så de har rigtig svært ved at inddrage teknologien som et undervisningsmiddel. Og den lærerne har vi haft med i hele designprocessen. Så en af de problemer, vi løser, er simpelthen lærernes forudsætninger for at inddrage teknologi. For at få teknologien ind så tidligt i skolegangen, så er det vigtigt, at man finder ud af, hvordan den kan gå ind og understøtte de fag, der er i forvejen, så man ikke bare lægger en ny belastning på lærerne. Derudover så har vi fra starten af set Kubo som et koncept, som du kan bruge i forskellige fag, fordi det handler mere om måden, du lærer på, end hvad du konkret lærer. Så det er et redskab, som du kan bruge til musik, du kan bruge det til matematik, eller du kan bruge det til dansk. Og få alle de her nye fagpakker på at udvide konceptet og se, at det gør en forskel for børn i den aldersgruppe, vi henvender os til. Og se børn synes, det er skidespændende at arbejde med teknologi, og det er sjovt at gå i skole. Det er det, fremtiden gerne må byde på.